Der er været så squat. Fedt, du har kigget den her video. 2022 er so last year. Men alligevel synes jeg, at det er på sin plads at kigge tilbage på et fuldstændig hjernedødt år. Jeg håber, I kommer til at fornemme den her rejse, jeg har været igennem. Og ellers smid jern ind i handskerummet. Åbn op for en Pepsi Max. Læn dig tilbage. Og så nyd de bedste highlights fra året, der gik. Satan. Den mest likede kommentar på forrige video, det var, at vi skulle se Jeppes øjne. Var det det? Ja. What the fuck? Så det er noget, folk virkelig gerne vil se. Er vi klar? Ja. Det her, det er et stort øjeblik på YouTube, vil jeg lige sige. No! Det var min dus! Okay. Det skal ske, og jeg glæder mig til at godt, og så noget. Hvor meget ved de? De ved bare, at jeg har været til et møde, som kan ændre hele mit liv i år. Det er nøjeren. Og I ved ikke noget! I ved ikke skid, mand! Okay, vi gør præcis det samme om 4 timer, og så ser vi, om det ikke lige er 40.000 gange værre. Hvem bliver stivest i dag? Hvem lægger først op til at knalde jer? Ja, selv tak. Hvad? Er der andre regler? Hvem brokker sig mest? Jeg tabte det. Ah, nej, du er mit lys sådan i hverdagen. No. Du er sådan altid sådan, oh, der er ingen. Nå, no, hvor er du sød. Vi skal have en softer, så jeg skal vide. Læg dig tilbage, åbne en Pepsi Max, tag en spiller, det har vi snakket om. Ej, du skal ikke tage en spiller nu. Det skal I ikke. Det bliver galt. Det er sådan nogle englekort, sådan nogle tarotkort. Ej, det er bare fedt at starte videoen sådan her ud. Nej, hvor kan jeg næsten ikke. Så stille er bare rigtig begejstring over de kort, du har købt. Hvor er det fuldstændig hjertet af alle ting, man kan købe på Wish. Så vælger du at købe nogle fucking heksekort. Det er sådan nogle, så din skytsengel kan tale til dig gennem de her kort. Så lige om lidt, så siger den, at vi slår op. Måske. Grineren, vi skal videre. Men må jeg godt kigge, eller hvad? Ja. Men jeg gælder ikke. Skal jeg bare tage ham? Ja. Nå. Yeah. Hey mand, det er en snyder, er det ikke det? Nej. Ah! Oh my god, what the fuck? What the fuck? Historien er den, at Gekko og Genghis, jeg tror mange af jer kender dem fra Familie fra Bryggen. De har et boksestævne, der hedder Stjerneboxing, som har kørt i 3-4 år nu. Efter Logan Paul og KSI og Joe Weller ligesom har startet den her boksetrend i USA, så har jeg tit og ofte tænkt over, hvorfor fanden er der ikke noget, der minder om det her i Danmark? Nu fandt jeg ud af det. Jeg skal være med i Stjerneboxing. Kæmpe udfordring, er du sindssygt mand? Og jeg er så glad for, at jeg er blevet en del af det. Jeg ligner jo en anden, der hedder Bastian, som er formand for de konservative. Jeg er et ulækkert snaskehoved. Der er det fuldstændig ligegyldigt, at man ligger som en søstjern i sengen en kras søndag morgen. P.S. elsker dig. Jeg elsker også dig, Silke. Og hvad? Ikke på den måde elsker. Jeg elsker jer alle sammen, men der er en, jeg elsker lidt mere end alle andre, og det er selvfølgelig min mor. Så skal vi i dag lave nogle burgers. Ja, det er lidt det samme, vi måske har set på Jeppes kanal, men i dag bliver det bare sjovt. Hold nu kæft! Jeppe, ikke? Venstre hånd. Når du skal. Onanere. Og det er sjovt, fordi hvis du keder dig og føler, at det bliver meget ens. Føles det som om, at det er en helt anden, der gør det. Det kan vi selvfølgelig ikke lide, at det er en helt anden, der gør det. Kun hvis det er mig, ikke? Fedt sagt, skat. Mm. Det er så fedt sagt. Kom bare, Møller. Fuld smur. Ja, tak. Sted. Lad mig lige lynpis og skide, fordi okay. Jeg har Det ser faktisk super. Okay, ja, slap af, Johnny. Hey. Oh.
Den ramte min pæk! Den er den lige oppe! Kom nu! Jeg kan finde et stykke peberfrugt. Ej, det her, det synes jeg faktisk er ubehageligt. Oj! Så er vi klar? Jeg kan ikke bokse på fuld mave. Det er også efterhånden et fast ritual, jeg lige skal ud og holde et møde inden boksetræning. Skal du tage din tur tæsk? Jeg skal tæsk af en professionel bokser. Men kan vi ikke sige, at i 20 sekunder, der må Jacob altså give fuld liv? Nej, sgu da. Kom nu, gør noget content, mand. Bro, det er ikke content, det er bare dumt. Kameraet, du har fået en melon. Ja, det er så heldigt. Det er ikke tak, eller landskab. Der ligger. Åh, ja. Åh, den er levende. Den er levende. Den er levende. Ja, der er liv i den. De ligger helt nede på bunden og ligner mest af alt sådan en zoomal. Og hver gang man kommer tæt på dem, så flyver de væk. De flyver så ikke, de fisker. Eller svømmer. What the f-? Men i går, der nåede jeg lige at stige mig ind bagfra, så tog jeg den lige bagfra. Som de fleste af jer måske ved, så skal jeg være med i stjerneboksning i år. Og det kræver ligesom en form, der er ekstraordinær. Fordi jeg kommer ikke til at tabe. Jeg kommer ikke til at tabe den her ring. De andre er blevet væk fra, skat. Mit far sidder sgu da derovre. Kan man ikke følge derovre? Ja, jeg tænkte kraftedeme nok, det var her, man kunne finde dig. Hvorfor er du væk fra os andre, mand? Bider den ikke, hvis jeg gør sådan? Nej, skal du ikke være bange? Jeg er så bange for, at den harper mig i snablen lige pludselig. Det er altså sådan en pæn stor hund. Ej, du elsker det, du gør. Ja, jeg gør. Det er den bedste oplevelse i mit liv. Jeg følte, at der skulle ske noget i år, ja. Så jeg tilmeldte mig stjerneboksning. Og det var fuldstændig bare en... Hvad er det? Er det sådan noget med kendte mennesker, der bokser? Lige præcis. Se om hun virker. Altså bro. Ja, okay. Det var lidt det, jeg havde set den komme lidt. Okay, helt sikkert. Det er sådan, at EHF de har sendt Camilla og jeg et smuttur til Budapest. Jeg kan love jer for, at den her varme, der er i Budapest, det, også, det er noget, der rykker i banditten. Er der sunshine? Er der meget af? Det er helt vildt. Hvad er du til kampen i aften, eller? Jamen, det er spillet. Og jeg vil indrømme, at dommeren er helt væk. Altså, jeg ved ikke, han har taget før kampen. Står hele personalet og kigger på mig, som om at jeg er en komplet idiot. Det forstår de, fordi det er engelsk. Men det er sjovt, haha, vi er fra Danmark, vi har humor. Men ja, som sagt, dommeren er helt væk. Flyver rundt til højre og venstre og koncentrerer sig egentlig mere om, hvad der sker ude ved sidelinjen, end hvad der sker selv ind i kampen. Han dømmer dobbelt dribling hver eneste gang, jeg har bold i udelukkende, fordi der er så meget harpiks på bolden, at det simpelthen bare det sidder fast på min hånd. Men det er der ikke noget at gøre ved. Vi tager nederlaget som en mand, og ser vi frem mod næste kamp. Tak for interviewet. Ja, tak. Tobias. My first name. Tobias. Møller. Møller. Tobias Møller. Tobias Møller. Ja. Det er sådan, jeg skal jo rykke sammen med min dejlige kæreste, som er bag kameraet. Det er faktisk ikke derfor, jeg sagde, hun var dejlig, men min modstander er Mads Emil. Og hvem er Mads Emil? Spurgte jeg også mig selv. Ej, det gør jeg ikke. Mads Emil, han er kendt fra X on the Beach. Ikke den her sæson, der kører nu, men sidste sæson. Du skal træne hårdt, fordi det kommer jeg til. Jeg kommer ikke til at tabe ansigt. Jeg glæder mig til gevinsten, og de 15.000 kroner, som man kan vinde, det kunne være, at man skulle tage ud på en lille hyggerejse bagefter, eller trækker min telefon også tæt op. Det er udfordrende, fordi den her seng, den er tungere end Amin Jensen, der var gravid 8 gange. Ja, ja, ja. Du er så god, skat. Hun er lidt pres, hun er ikke vant til at lave så meget. Du er så god!
Er det her, de boller? Ej, kan man bolle meget af den her seng, man kan? Ej, god fjede, ikke? Nej, det skal du ikke åbne. Det skal du slet ikke tænke på. Giv mig nøglen. Jeg skal fucking se, hvad der er inde nu. Nej. Lad være. Klør det i skridtet, eller hvad? Ja, en lille smule. Altså, sådan er det, når det er varmt. Det er fugtigt vejr. Er det ikke fordi, at... Hold lige kæft, bro. Okay. Hold lige kæft. Det er det første, vi ser, når vi kommer ind ad døren. Og så er der den her lille dine... Det er jeg ikke havde, for han har lige hørt, at jeg snakker med fuckfinger. Så har vi en tørretumbler, som... ...fungerer. Der skal du passe på med at hoppe ind, hvis du forstår sådan en lille ring. Som jeg har nogen før, jeg kommer ikke til at tabe den ring. Det kommer simpelthen ikke til at ske. Jeg skal i min bedste form. Vi håber, du får en lortetur. Tak for det. Så du kommer hurtigt hjem. Jeg glæder mig også til at få rigtig noget af en tur. Jeg græder ikke, men lad os bare som om, men jeg græder lidt indeni. Så er der kun 2,5 dag til det går løs i Brøndbyhallen. Og øj, hvor har jeg glædet mig. Jeg har et spørgsmål til Tobias. Der er en følger, der spørger, hvordan det er at være blandt de første YouTubere i stjerneboksning. Jamen, jeg har også sagt til jer, at jeg er sindssygt bæret af at få lov til at være med. Jeg håber, Mads og jeg har været med til at give nogle af de andre YouTubere lidt blod på tand. Det ligner, du er kommet i meget god form. Vinder du kampen? Hvis du havde spurgt mig for 3 måneder siden, så skulle jeg lige tænke over svaret. Men jeg har fundet ud af, at jeg kan meget mere, end hvad jeg troede, jeg kunne. Jeg vil sige, jeg er nok gået fra at være underdog til at nok... ligger lidt til min fordel. Ser du også Tobias lidt som over dig nu? Altså før var en underdog, og nu har han måske lidt på toppen. Det føler jeg ikke. Jeg føler stadig, at jeg ligger over. Hvad er det her? Venstre. Der. Der. Rigtigt. 1, 2. Godt. Hej. Venstre. Jeg har i hvert fald givet dem gas, og jeg har prøvet at presse citronen så meget, som jeg overhovedet kan. Fordi at jeg tænker, hvis I kan klare det her, så kan I også klare det op i jeres kamp. Vinder du? Ja. Knockout? Anden runde knockout? Det er jo skutter på her. Han var jo presset. Ja. Kamp, han fik. Han var ved at blive talt. God i første omgang. Nå hjerte. Tobias White. Mine damer og herrer, vi er kommet til dagen, hvor det går amok, og jeg er klar, og jeg glæder mig som... Jeg kan ikke sammenligne det med noget, fordi jeg har aldrig oplevet noget så vildt som det her. Men jeg kan sige, at jeg glæder mig, og jeg glæder mig meget. Forhåbentlig 2 sejre. I hvert fald 1 sejr, ikke? I hvert fald 1 sejr. Jeg ved ikke, hvem af dem er, men i hvert fald 1 sejr. Jeg tager et stykke kage, så vi kan også bare gøre det. Vi skal også dit nickname. Hvad var det, der hed før? Du havde ikke noget nickname. Nej. Du er det fede svin nu. Han er det fede svin nu. Han både spiser kage og vejer mere end mig. Hvad fuck sker der? Er du nervøs, skat? Ja. Yeah. Du kan ikke lide det? Nej. Når du ser ringen, yeah. Du har lige ventet til grounded, lige se hvad grounded det er. Grounded er fantastisk. Man kan hoppe. Man er meget let på tå, når man står yeah. Deroppe. Så er du klar? Jeg er fucking klar. Jeg kan ikke være mere klar, end jeg er lige nu. Så er din tur, Tobi. Er klar? Så klar, som man kan være. Den første bokser, der er på vej heroppe i det blå hjørne. Terrible Gunnemod. Tobias.
hurtigt venstre, hurtigt højre. Mads presser Tobias allerede op i tårnet. Det går så stærkt. Skal vi have en kamp allerede her i første runde? Ej, de bliver nødt til at trække vejret. Mads er tændt. Det skal jeg lige love på. Kan man være overtændt? Ja, det kan man sagtens. Det spænder meget godt nu. Ej, flot. Flot der, Tobias. Tobias skal have paraden op. Kig på ham, Tobias. Kig på ham. Sådan der. Træk vejret ned i tempo. Kom, kast nogle jabs. Men Mads vil gerne slå hårdt, ikke? Kan du se? Mads vil slutte. Ja. Kan man blive ved i flere runder, sådan der? Det er jo spørgsmålet. Skal Tobias bare holde ud? Skal han holde ud? Han skal blive ved. Skal han huske på meget? Ja. Flyt dig. Kig på ham. Ej, igen får han. Det lyder, det ser jo drabeligt ud, men han kigger bare ind på kassen. Nej. Og det er jo fordi, han går og vender, han vil kun slå hårdt. Han var jo presset. En kamp, han fik. Han var ved at blive talt. To i første omgang. Slå hjerne. Tobias White Møller Jensen. Alle vil være YouTuber nu. Alle vil være YouTuber nu. X on the Beach har vundet det store slag. Når jeg står og kigger tilbage, alle vil altid tage din mumme. Altså, det er bare... Det var vores frontlinje, der lige tabte her. Jamen, det var så sejt. Tobias, det er noget af det sejeste, jeg har set. Underdoggen, der vinder. Der er ikke noget bedre. Underdoggen, der vinder og vinder hårdt. Hvordan fanden følger mig lige op på sådan en video? Der er jo ikke nogen tvivl om, at jeg bliver domineret. Der er ikke nogen tvivl om, at Mads han tog røven fuldstændig på mig ved at komme så voldsomt ud. Det har jeg ikke set nogen andre bokser gøre til stjerneboksning på den her måde før. Han så blod, og han så død i øjnene. Det havde jeg meget svært ved at takle, det her med, at han kommer ud og bare slår. Det var slet ikke en del af vores strategi. Min krop, min hjerne står bare på standby. Jeg føler, jeg er med i en eller anden sindssyg film. Jeg føler, jeg er midt i en drøm. Altså, man kan ikke sådan beskrive, hvor syret en oplevelse det er. Det er sådan en ud af kroppen oplevelse. Det er noget af en proces, jeg gå igennem op i hjernen. Jeg er bare glad for, at jeg har haft jer med på rejsen. Men jeg er sådan en idiot. Så når jeg ser mig for noget... Ja, bare stoppe den der. Det er du. Og du er virkelig en idiot. Benny. Ja. Åh, for shit. Jeg er ikke så lækker at se på lige nu. Jeg har været på arbejde. Headshot! Har Tobias en kæmpe? Det er jo en smagssag, kan man sige. Fuck snakker du om? Hvem har du fundet ud af, at man måske kan komme ud her? Problemet er bare, at du aner slet ikke, at du overhovedet ikke kan komme ud. Hvad er der? At styre sig? Nej! Ej, det var da sindssygt. Så ja, vi hygger herhjemme, Melvin og jeg. Er det så fedt, når børn åbner gaver, og det går så hurtigt. Ja, har du fundet med gaverne der? Nej, nogle underbukser. Nej. Det er til mig. Gider du have underbukser på? Du vil da ikke have dem her. Det er passer til mig. Gør det? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror måske, det er almindelige bukser for dig, faktisk. Nej, og cool cash. Total arrogant, jeg lige kigger for at se, om der er mere hernede. Jeg er sindssyg. Fuck, jeg er en maskine. At det mener jeg. Altså, fuck, jeg er vild. Jeg er det bedste, du har sammen med nogensinde. Nej, der behøver ikke at sige det. Fuck, jeg er en stjerne. Jeg holdt i næsten to minutter. Hvad
Lappen i weekenden, bro. Jamen, lappen, den er altid varm, bro. Jeg er stakket. Det gjorde jeg. Prøv lige igen, hvis du lige holder din kæft. Go. Det er også bare, man ved, hvad det er i one take. Vi har kun én, nemlig. Så den skal lige være der nu. Okay, hvad laver du? Det, du jamen, hvor skal jeg stå? Altså, hvor mange har I været sammen med dig? Jeg tror ikke, vi skal snakke lidt højere. Hvor mange har I bollet? Bollet. Hvad laver du? Du læner dig mere tilbage, når der er fucking Premier League i kassen om søndagen, mand, og jeg... Ej, hvad laver du? Hvad laver du? Nej, jeg glemte, hvad jeg skulle sige. Skat, jeg er nødt til lige at lave et bet. Skat, hvis hende den lange håret... Nej. Skat, hvis hende med de lange ben, hun... Fuck. Skat, hvis hende med de lange ben, hun får 2,5. Skat, hvis hende med den lange... Skat, jeg også altså lige på en den lange... Fuck, hvorfor kan jeg det så svært at sige? Skat, jeg også på lige... Skat, jeg også lige på en med de lange ben, hun får 2,5 point inden halvleg. Og hvis man krydder den med, at hende der mangler en finger, taber bukserne i det 17. minut, så har vi ramt jackpotten. Oscar, du var jo egentlig kun sammen med Jos, fordi der var gode følgere og penge i det. Who you listen to? Cause I think right now, you are walking through a valley between two voices. Altså, det er jo en spændende påstand, du kommer med. Ja. Ja? Nej. Okay, videre. Hvad? Ey, må jeg lige have lov at sige noget? Hvorfor? Jeg har aldrig været under 71. Jeg har aldrig haft sex med en, der er højere end mig. Jeg har aldrig haft et blackout. Det har Mads i hvert fald. Mads Emil. Vis. Så fik vi sgu skåret nogle champignon og barbet nogle løg. Bacon nypper sig over. Riv gulerod. Hvor helvede er der revjern, mand? Hold kæft, det vil være nede, hvis man lige fik en lang mand med noget i maden. Ja, det betyder stop. Prøv at høre, hvis jeg har en ting at motivere unge gutter med, så er det, at I skal aldrig nogensinde fucking give op. Altså, det er så kliché og overfladisk at sige, men det er rigtigt. Jeg har et godt eksempel på her for halvanden måneds tid siden, hvor jeg bankede en 30-årig mand. Jeg fik ham til at sove foran 4.000 mennesker foran en livestream. Han første knockout i stjerneboksen. Ja, og prøv at høre, efter det der har jeg virkelig fået et andet mindset. Så Andreas, det her det er en metro. et lille tog, der kører uden chauffør. Ja. Så Andreas, det her det er en rulletrappe. Det er sådan en, når man stiller sig op på den, så kører den af sig selv. Ja. Jeg synes også, jeg begynder at få lidt ondt i maven, skat. I'm just playing.